Opfører sig naturligt. Om vores hund har stamtavl, er mixhund lille eller stor eller muskuløs, så er det simpelthen den perfekte hund. Den er alt for os, og den er uerstattelig. Alt for mange børn har mistet deres bedste ven. Alt for mange familier har mistet deres firbenede familiemedlem. Alt for mange små hvalpe er blevet aflivet på grund af forkert udseende, og alt for mange fordomme er blevet skabt om de racer, der er på listen. Vi kæmper ikke kun for én hund, men for alle. Alle fortjener noget frihed. Alle racer er dejlige. Det er den anden ende af lænken, vi skal til at smide med skældsord. Det er mennesket, ikke hunden. Hunden gør, som vi lærer den. Hvordan vi opdrager den, træner den. Men mest af alt, så lærer den også at opføre sig på den måde, som vi behandler den på. Jeg har en drøm om, at alle hunde ikke bliver dømt på deres udseende, men deres personlighed. Jeg har en drøm om, at hunde igen kan indsnuse blomsternes søde duft, uden at have mundkurve på. Jeg har en drøm om, at hunde igen kan lege sammen, uden at være bange for at blive aflivet på grund af en skræmme. Jeg har en drøm om, at min hund og jeg kan leve for evigt og altid i harmoni og frihed, uden aflivninger af skyldige hunde og uden begrænsninger og fordomme. Vi står her i dag, fordi vi er hundenes eneste stemme. De kan ikke snakke for sig selv. Og det er på tide, vi råber op. Vi vil ikke have flere aflivninger. Vi vil ikke have flere fordomme og ikke flere falske facts. Jeg har en drøm. Mange tak. Tusind tak til min datter Camilla. Jeg slår lige over i tysk og går over på dansk igen. Guten Tag, meine deutschen Freunde, die diesen Kampf super unterstützt. Wir sind nur ein kleines Land und die sind so super groß, dass wir können euch nicht ohne euch das hier machen. Deutsche Touristen haben auch Angst um ihre Hunde, weil alle Hunde sind in Gefahr. Nicht nur die muskulösen, das kann alle Hunde sein. Ich will nicht eine lange Rede halten, weil ich weiß, dass ihr auch weiß, wie schlecht das zusieht, wie Wahnsinn das alles ist und jeden Tag ein neues Hund, jeden Tag neue Welpen, die getötet werden, nur wegen ihren Äußeren. Ich weiß, dass ihr das auch weiß und darum, wir haben, wie sagt man das, alle Hunde müssen frei sein, egal welche Rasse. Wenn ein Hund unschuldig ist, dann muss es auch eine Chance auf Leben haben. Das ist nicht gut, dass wir unsere Kinder lernen, dass wir Rassen, die einige Leute schlecht finden, nur von dieser Erde auslöschen kannst. Und mit diesen Worten will ich nur sagen, dass ihr heute anders mit mehr Info und als ich bin von Ferdog und DMU. Und dann werde ich diese Leute sprechen lassen. Ich will nur sagen, guckt euch rum und seht all die schönen Hunde, all die Mischlinge, all die Reinrassigen. Und wenn das Gesetz immer so hier bleibt, dann sind keine von den Hunden hier nie mehr. Dann wird es alles weiß und grau. Und wir können nicht diese Demonstration ohne euch machen. Danke, dass Sie gekommen sind. Tausendmal Dank. Så vil jeg ikke snakke så meget, bare sige tak til vores danske supporter, fordi I kom for at kæmpe for hundene. Vi ved alle sammen, hvor mange hunde, der bliver aflivet hver dag. At vores minister sidder og lyver om tallene og sådan noget. Der skal sgu nogle nuller på. Ikke? Uskyldige valpe bliver aflivet på grund af deres udseende og sådan noget. Hvad er det for noget, vi laver vores børn? Ikke? Man tør næsten ikke at gå med sin hund på gaden mere. Og vores turister tør ikke at komme op. Det er jo penge i kassen, vi mister. Nu skal politikeren til at vågne op. Og med de sidste ord her, tak fordi I er kommet. I skulle for sig. Så vil jeg gerne give ordet til Senja Singenberg fra Ferdog, som hun er advokat i. Guten Tag. Goddag alle sammen. Jeg hedder Senja Singenberg, og jeg er jurist i Ferdog. Og det er mig, der har sagerne, når der kommer sager til Ferdog. Jeg skal lige høre, er det godt nok med lyden? Er det godt nok med lyden? Nej!
Det er for lavt? Nå, okay. Det er uden for min magt. Jeg kan ikke styre dem over på den anden side. Det beklager jeg. Jeg skal prøve at tale så højt og tydeligt, så forhåbentlig alle sammen kan høre, hvad jeg siger. Jeg vil faktisk starte med at sige, at jeg synes, det er fantastisk, at jeg kan se så mange mennesker her, der er samlet. Vi er i Sønderborg, og jeg synes, det er flot. Det er utrolig mange mennesker. Ja, klap lige af jer selv, ikke? Jeg vil sige, indtil for knap 3 år siden, der havde vi rent faktisk en velformuleret hundelov her i Danmark. Den blev ikke håndhævet, men den var velformuleret. Og så her, for de her knap 3 år siden, der ændrede man hundeloven, og i dag har vi en hundelov, som, ja, den er velformuleret, men den er ikke velfungerende. Det er helt sikkert. Vi har en meget stram hundelov, som bliver fortolket meget stramt. Og det er klart, at vi som samfund i Danmark ikke kan acceptere at have bidske hunde rendende rundt på gaden. Det er klart. Men nu er det ligesom om, at vi er gået over i den anden vold. Ikke? Det er gået for langt. Som jeg ser det, så har vi 3 kerneproblemstillinger i hundeloven. Det ene er selvfølgelig raceforbuddet. Ikke? Vi har et forbud her imod 13 racer og alle blandinger heraf. Et forbud, som på ingen måder er underbygget af saglig viden, og et forbud, som alene bygger på mediehysterik og enkle historier og den generelle frygt, der kom deraf. Jeg bladrer lige, ikke? Jeg ved ikke, om I kan huske tilbage til omkring 2009-2010, der så vi noget for første gang på dansk tv. Vi så simpelthen en pitbull, der ville ind til en kanin. Det var så vigtigt, mente man i fjernsynet, at vi skulle begynde at se hunde, der vil spise en kanin. Vi har ikke set det siden, fordi det er ganske naturlig hundeadfærd, at hunde gerne vil spise kaniner. Men dengang blev det blæst op som en rigtig agurkehistorie, fordi der var tale om en pitbull, der gerne vil spise en kanin. Det skal siges, at Jagtforbundet ligefrem har sagt under, forberedelserne til den nye hundelov, at det skal ikke gælde kaniner og harer og andet vildt, fordi det er naturlig hundeadfærd og gerne vil spise en kanin. Det skal også siges, at vi har et forbud nu med en omvendt bevisbyrde i, som er stik imod almindelig dansk retstradition. Det er simpelthen ikke normalt, at vi i Danmark, at det er borgeren, der skal løfte bevisbyrden. Det er den anden vej omkring. Det er staten, der skal løfte bevisbyrden. Jeg bliver lige nødt til at vinke. Hvor er det skønt. Sådan, fair dog. Ja, vi kæmper i hvert fald. Ja. Og det jeg vil sige, det er, at det er simpelthen ikke okay, at vi har fået en lovgivning, hvor politiet bare skal have en formodning om, at der muligvis er 1% af en ulovlig race i den her hund. Ikke? Eller som jeg fik at vide i går på klart dansk. Hvis hunden ikke ligner en puddel, så skal den opfylde dokumentationskravet. Ikke? Det er der, vi er. Vi har over 400.000 blandingshunde i Danmark. Og jeg vil gerne love jer for, at der er ikke særlig mange af dem, der ligner en puddel. Ja? Så det vil sige, at vi har rimelig mange hunde i Danmark, som risikerer at blive aflivet, fordi der er måske bare én betjent, som muligvis synes, den ligner en puddel. Den har muligvis en længere snude, end det han mener, den race skal have. Vi havde en lille forespørgsel forleden her på Facebook, hvor vi spurgte, om der var nogen, der kunne gætte en race. Det var noget med en hund, der var lige bred foran som bagpå, og så så det ud som om, at den havde fået en på snuden. Der var over 126 mennesker, der kommenterede på den, og der var ikke en eneste, der kunne gætte, hvad det var for en race, betjenten snakkede om. Jeg vil godt, fortælle jer nu, hvad det var for en race. Det var en Staffordshire Bull Terrier. Jeg har aldrig nogensinde set en Staffordshire Bull Terrier, der havde fået en på snuden. Altså, alle gættene på Facebook, det var engelsk bulldog, det var mops, det var pengeser. Der var ikke en eneste ud af de over 120 kommentarer, der gættede på en Staffordshire Bull Terrier. Men det er den viden, vores betjente går rundt med. Og det er også uacceptabelt, og det er usagligt, og det er simpelthen særdeles kritisabelt, at vi her i Danmark har en lovgivning, der er bygget på denne måde.
Men vi skal også gå lidt videre, for der er også andre problemstillinger i hundeloven. Vi har skambidsparagrafen. Og når jeg nu er blandt hundefolk, så går jeg ud fra, at I alle sammen kender skambidsparagrafen. Paragraf 6 stykke 5, simpelthen. Der har vi en lov, hvor ensidigt indhentede dyrlægeerklæringer bliver lagt til grund, og med baggrund i den dyrlægeerklæring, som kan være meget farverig, og så kan man sige, hvorfor kan den være meget farverig? Det kan måske være et spørgsmål om forsikring. Men den her ensidigt indhentede dyrlægeerklæring bliver lagt til grund, og så bliver der sagt, jamen der er 2 huller, hunden skal aflives. Der skal ikke mere til. Selv små flænger på 5 cm, som i virkeligheden, hvor det kun er én flænge, hvor det i virkeligheden handler om en mere skade, der er sket, fordi man ikke ønsker at lave en skade. Kender I ikke det, når hundene kommer hen til den anden, den ene sætter sig i nakken på den anden. Den bider ikke rigtigt. Og så gør man sådan lidt i refleks, så hiver man sin hund tilbage. Den flænge, der kommer der, kan også give aflivning. Jeg synes, det er ret voldsomt. Jeg skal lige bladre igen. Bladre. Men det, der næsten er det værste ved skambidsparagrafen, det er ikke de ensidigt indhentede dyrlægeerklæringer. Det, der næsten er det værste, det er jurister, der skal sidde og afgøre, om en hund er farlig eller ej. Nu er jeg selv jurist, og jeg vil gerne stå her og sige med hånden på hjertet, det lærer vi ikke noget om inde på universitetet. Det gør vi simpelthen ikke. Vi ved ikke, hvornår hunden er farlig. Så det min vurdering er, at det ikke er en vurdering, der skal ligge hos juristerne. Det må vi simpelthen lade de hundesagkyndige om. Altså de mennesker, der har forstand på hunden, må afgøre, om en hund er farlig. Ja. Så har vi det tredje problemstilling i hundeloven, som jeg ser det. Og det er sagsbehandling. Vi har en sagsbehandling nu, som er uensartet. Der er forskellige sagsbehandlinger, alt efter hvad for en politikreds du hører til. Hvilket er yderst uheldigt, til vil sige, at i en politikreds kan en episode kan hunden få lov til at gå hjem, hvorimod i en anden politikreds, derfor bliver hunden aflivet. Så det er yderst uheldigt selvfølgelig. Det der også er i den, som jeg synes er vigtigt at understrege, det er, at en aflivning efter hundeloven er ikke en strafferetslig sanktion. Det vil sige, at det er ikke en straf. Det er også derfor, vi ikke kan få det for domstolene. Så når de kommer og tager ens hund, fordi den har bidt, eller fordi de mener, at den ser muligvis forkert ud, så er det ikke en straf. Så er det en forebyggende foranstaltning, som alene bliver truffet af jurister. Så vi har ikke en chance for at få de her sager for domstolene, som det er nu. Men jeg kommer jo som sagt fra Færderum, og hvad er det så, at vi arbejder for i Færderum? Vi arbejder for en hundelov uden en raceliste og uden omvendt bevisbyrde. Vi i Færderum, vi anser ikke nogen racer som værende farligere end andre, og det kan simpelthen ikke være rigtigt, at det er borgeren, der skal løfte bevisbyrden for for hvilke racer der er i ens hund. Og i forhold til skambidsparagrafen, så arbejder vi på, at det skal være hundesagkyndige indenover. Som sagt tidligere, så skal det ikke være jurister, der skal vurdere hundebid. Så skal sagsbehandlingen være hurtigere og gennemskuelig. Det skal være sådan, så man ved, hvad man har at forholde sig til. Der skal være den samme sagsbehandling, om hundebidet sker i Holstebro, eller om det sker i København. Og så skal det også være sådan, som du ikke bare først får en bøde, og så 3 måneder efter kommer de og henter din hund. Sådan som vi så i Chef og Hund Thor-sagen. Den kender vi jo alle sammen. Hvor Jette havde betalt sin bøde, og så havde hun en berettet forventning om, at nu var den her sag afsluttet. Det var den ikke. Man kom simpelthen og hentede Thor 3 måneder efter. Det skal også være sådan, at straffen ikke skal måles ud fra, hvilken race det er, der har bidt. Det skal simpelthen være den samme straf, uanset race. Det må være motivet for bidet, der er det vigtige, og selvfølgelig skaden. Men markeringshuller og mindre skader burde ikke føre til aflivning. Og som vi alle ved, hunde er hunde. Hunde slås, de markerer, og de siger fra. Hunden, de har altså kun en mund, og de kan ikke række poten i vejret og sige, undskyld, gider du ikke godt lige at lade være med at træde på min hale, eller tykke mig i øret. De kan kun sige fra med munden. Og så her til sidst, så vil jeg sige tak til jer alle sammen. Tak fordi I mødte frem. Og jeg vil sige tak til vores ambassadører, som jeg ved for tiden er igennem lidt af hver.
Og igen, tak til jer alle sammen. Nu kommer der en lille sang for alle de hunde, som har måttet lade liv for den her lov. Og efter Julie hun har sunget, så beder vi om et minut stillhed til jer for de her hunde og deres familier. Og Julie, så er det dig. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that you dreamed of, really do come true. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dream that you dare to dream really do come true. Ja, så vil vi gerne holde et minut stillhed. Wir machen jetzt eine Minute Silence, ich kann nicht was Stille på tysk, schade, für die Hunde und die Familien, die nach diesem Hundegesetz gestorben ist oder ermordet ist. Danke. Tak, danke. Lige et øjeblik. Er det noget med spejken? Vi holder lige en lille pause på et par minutter, hvis der er nogen, der lige skal på toilettet herhenne. Ja. Og vi kommer trofast hver eneste gang, og det er simpelthen fordi, at hvis vi ikke gør det, så ser regeringen og borgen os ikke. Og vi skal prøve at lyde og larme så højt, at vi kan trænge igennem dem og få bæret til at flyde over, så de hører og lytter til os og får revideret den hundelov. Er I enige? Det er sådan. Tak for i dag. Tusind tak.